Jeg er blevet spurgt, hvordan jeg tjærer på min foderplads, på min åteplads. Og jeg kan godt lide hele året igennem at have et fundament, en base af den ganske almindelige bøgetjære. Og det er de her 2,5 og 5 liter stunker, jeg bruger. Og det er bare i gang med en pensel. Og som I kan se, så er det et ordentligt lag, der hele tiden er der. Når jeg så kommer op på jagt i weekender og så videre, så kan jeg godt lide at give den et ekstra skud power. Og det kunne fx være den her Black Boar Nordic, som jeg bare putter på oven på den almindelige bøgetjære. Og hvis det skal være ekstra drøjt, så går jeg over til den her Atratex Zulugold. Det her det er Next Gen versionen. De har også lavet deres prisvindende, hvor der er 2017 markat her. Så hold lige øje med det, når du er ude at handle. Enten den, der står 2017 på, eller den her Next Gen, som er videreudviklingen af deres prisvindende produkt. Men det er altså måden, jeg tjærer på. Et fundament, en base af den almindelige bøgetjære. Når vi så kommer op på jagt i weekender og så videre, så får du et ekstra skud af den lidt mere kraftige Black Boar Nordic eller Atratex Zulugold. Og 2017 versionen, husk det nu, eller den nye videreudvikling, der hedder Next Gen. Jeg ved, at grisene kommer hernede fra. De løber hernede på deres veksel. Jeg vil gerne have dem op og ind til foderpladsen. Og derfor så bruger jeg det her Zulugold på et andet sted, end hvor jeg har min almindelige bøgetjære, for ikke at forvirre dem. Fordi den har en lidt anden duft, den er lidt mere kemisk, men den er ekstremt effektiv. Og den kommer på i toppen her, så vinden kan sprede det. Ikke ned, hvor de knupper det af. Det kan de gøre henne på tjæretræet. Og igen her, der bruger jeg en halv deciliter cirka. Toppen, og sprøjter det på, så det løber lidt nedad. Og det er jo dejligt flydende, så det er ikke noget problem, selvom det er minus 5 grader, som det er nu. Så er der kommet på, så er det bare at lade vinden gøre sit arbejde og få spredt det godt rundt i området. Nu må vi se, om ikke det giver lidt pote. Jeg løber altså lidt ved siden af her, men sådan er det. Ja, vi kan se, altså der er fin aktivitet. De har været skrab. Og heroppe, og alle de fodspor, der er i sneen. Det er jo det gode på den her årstid. Det er, at det er nemt at se, hvor de bevæger sig hen, og hvor de kommer fra. Men der er i hvert fald masser af fodspor i sneen, så det er jo godt. Angående mit vildkamera, så er det et Black X50, som jeg har sat ind i sådan et fuglehus, beskyttelseshus. Der er kommet en ny version, hvor du kan se live video, live billeder direkte fra. Det har jeg dog ikke. Jeg kører bare på de optagelser, der kommer ind, og det bliver jo selvfølgelig sendt hjem til Danmark via et SIM-kort. Det filmer direkte ned på min åteplads, hvor jeg har min tønde og min spreder selvfølgelig, og så har jeg mit fodertru, hvor jeg lægger lidt ekstra godt til dem at være heroppe. Det er om sommeren nedfaldsæbler og så videre, og hvad jeg ellers lige kan få fat i af gode ting og sager. Og ellers er det bare mit ganske almindelige åtelspreder, og den er jo fyldt med majs, og ja, simpelt. På min plads, der har jeg selvfølgelig også vildkamera, så jeg kan holde øje med, hvad der sker af aktivitet, eller hvad der er aktivitet. Men ydermere, så har jeg også installeret grønt lys, der er ved aktivitet på pladsen, tænder, og så lyser op. Jeg bruger det ikke selv, jeg bruger termisk og natudstyr og så videre, men en gang imellem, så har jeg nogle jagtkammerater med op, som ikke har det her natudstyr. Og der er det altså en kæmpe hjælp, at det lyser op på pladsen, når vi sidder inde i skjulet og skal afgive skud, når de ikke har natudstyr. Så jeg vil sige, grønt lys på pladsen, der bliver lavet op af solceller. Det er et must, hvis man ikke vil ud og ofre på
natudstyret.